nok ikke starte en søndag. Så, Ida. I gang. Op med den. Så hold der. Her er en fin skrubbe. Jeg vipper nu stangen ind mod dig selv. Sådan der. Perfekt. Så startede søndag morgen for Ida. Perfekt. Lægge han er god fisk på. Kommer der og hold da op. Der skulle da en god skrub, Bjørn. Den ligner en lille... Og så har han da været rigtig sulten. Mads? Hvad laver du? Fin god fisk. Det er lige til kassen. Ja, det skal bare lige igen. Lækker. Op med den dog. Rul. Ja. Ja, det er en fisk. Er den god? Ja. Gå bare til jer. Skal vi se, hvad Mads han fanger her. Jeg tror, den er hoppet af. Hvad? Jeg tror, den er hoppet af. Er den hoppet af nu? Tror jeg da. Nej, den er ikke hoppet af. Jeg synes, det tror jeg da ikke, hvad jeg sådan lige kan se. Så. Løfter du. Stop. Løft. Næh. Ind med den. Ising. Hov, kom lige her. Sådan. Den har nogle rigtig grimme mærker, hva'? Ja. Hvad så? Den er blevet fanget før. Hvad så? Var det godt, hva'? Ja. Nå. Kan du fange nogen godt og noget større, ikke? Ja. Ja, meget større. Ja, det er okay. Så lykkes det da for meget for en fisk på. Det var da fantastisk. At jeg kunne være så heldig. Nej. Vi skulle bare lige... Hvordan var det da med det? Ja, det er jo lige det. Jeg gjorde bare ligesom jeg går hele dagen ikke op, Jan. Og så har jeg da valgt at tage 200 af hver i gang. Nej, for helvede, du skal da købe lotto. Sådan er det at være doven, du. To skrubber. Det skulle være. Nej, det skulle da en ising og en skrubbe. Det er sgu da fint. Det var godt. Og Ida med fisk.
Er den der? Stadig? Du er den tavse dansker i dag, simpelthen. Kom så op med den, du. Det er en fin... Op med den. Kom, løft. Fin ising, du. Hold kæft, mand. Prøv at se en ising, hun fik her. Hvad så, Ida? Er der fisk? Er der god fisk? Ja. Grinbider. Uden tænder. Nå. Nu må vi se. Det så da meget seriøst ud, da den huggede på. Så kommer den der. En skrub. Det er på regn. Løft den nu ind. Tak. Flot. Så. Og makkeren har bedt du. Lad os se, hvor stor den er. Efter ansigtsudtrykket dømme, så må det være en meget stor en, vi har fat i her. Det gynger også lidt nu, hva'? Mega meget. Nå. Nu må du ikke gøre den ene så meget slap, vel? Hele tiden rulle. Det er ligesom, når du fanger langt. Ja. Der kommer der noget dernede. Den ser sgu da fin ud, Mads. Så. Rul du bare. Kommer en der. Der. Kommer skrubbe. Så. Nu løfter du. Øj, Bjarne. Det er meget for. Hvad Mads lige fik der? Den var det var fint. Prøv at se du. Og nu er med det. Men det er sådan noget Mads han kan. Kig lige på din far. Godt. Vil du i kassen? Nej, det kan jeg ikke. Ja, de går hjemme, de er på. Jeg har ikke set nogen, der må prøve. Så har vi nummer 8. Det er Ida Jespersen. Så er Ida. Hej, stop, Mads. Der må du da bedre placering. Så har vi Mathias Jessen fra Team Lille. Det er bare sådan en gang, Mads. Hej, stop. Så har vi Jakob Hein fra Team Hein. Kom an, du lidt. Det var nummer 6. Det var ikke så godt i det. Så har vi Mads Jespersen fra Team Lille My. Så har vi nummer 4. Det er Sebastian Rode Jensen, Team Pejse. Vi kan godt se, at det er dejlig fiskestang. Hvis man tænder lyset, så er der faktisk rigtig fint LED-lys i. Så har vi nummer 3. Det er Niki Larsen fra Kick and Waves. Og så nummer 2, det er Rose Hansen, og hun var godt nok til at fiske herinde. Og nummer 1,
det er Tobias Fjord og Team Rovdyr. Så giver vi dem alle sammen lige en ekstra hånd. Tak til alle sammen, og tak til Honda Shoppen for at sponsorere alle gaverne til juniorerne. Tak skal I have.